Fiskefrikadeller med kartofler og smørsauce. Jeg starter med at skylle kartoflerne, og så bagefter så skærer vi dem ud i lidt mindre stykker. Sådan her. Og så gør vi det sådan alle sammen. Og så ved jeg ikke helt, hvad der. Nu skal vi lige kartoflerne ud. Hvorfor skal vi kartoflerne ud, Markus? Fordi de er for store. Okay. Hvor lang tid... hvad skal man så med kartoflerne, når de er blevet skåret ud? Så skal de i koldt vand, og så skal de over komfuret. Okay. Hvad har du gjort ved kartoflerne, inden at du skærer dem ud, Markus? Jeg har skyllet, og jeg har skrællet de ting væk, der ikke sikkert ikke smagte så godt, eller så godt ud, som sådan noget sort jord, som der sidder på kartoflerne. Ja. Så du har renset kartoflerne for snavs? Ja. Okay. Så. Cool. Nu putter jeg kartoflerne ned i noget koldt vand. Så læs lige over til kartoflerne. Og så putter vi den over på den her. Så tænder vi for den. Den er meget skidt lige. Nu er det jo blevet glemt. Der sidder her. Så er på 7. Og så skal det stå, så er der noget salt på. Og så skal de bare stå og koge i cirka 25 minutter til 20 minutter. Kommer der noget henover? Ja, det gør jeg. Et låg. Ja. Super. Og hvad laver du så i mellemtiden? I mellemtiden, der tager jeg den fra og starter herovre. Ja. Så laver jeg lige et lille hul i den her, så jeg kan få ud. Og hvad er sådan noget fars lavet af, når man skal lave fiskefrikadeller, Maja? Fars, det er lavet af... det er faktisk læst af... Det er lavet af... Hvad var det, han sagde nede i forretningen? Han sagde... mælk og... hvedemel Ja. og... kartoffel Ja. Kartoffelmel. og salt Ja. og krydderier og vand. Ja. Og hvad er der så mere i også? Der er jo også noget andet i, ikke? Jo. Torskekød. Ja, torskekød. Og så har man hakket det og blandet det, og så får man sådan en fars. Kan man lave sådan noget selv, tror du? Ja, det kan man godt. Ja, det kan man godt. Men det har vi så ikke valgt at gøre i dag, Nej, for vi det skulle er spare lidt tid. Ja. Så tager vi nogle små. Ja, men det venter vi lige med, for vi skal lige have gjort en pande klar. Så det starter vi med. Jo, så tager vi kærgården og smelter det op på panden, så vi kan få lidt smørsauce. Så vi kan åbne sig. Men det er også fordi, vi skal bruge til at stege fiskefrikadellerne i noget, Vi ikke? skal også bruge smør. Så tager vi det her, og så putter vi det op på panden. Ja. Super. Og så pakker vi selvfølgelig lige sådan her, og så stikker vi det der. Og så tænder vi så for den ved at gøre. Og så, nej, det var så ikke lige den skulle tænde for.
Så er det, nu er den så op på 7, og nu Cool. smelter det så langsomt. Og så ved jeg ikke helt, hvad jeg skal lave i mellemtiden. Nå. Men vi skal også have en dessert. Hvad skal vi have til dessert? Jo, det kan jeg også lige få. Vi skal have lidt roulade. Med noget flødeskum på. Lidt det der selvfølgelig. Men Marius, vi kan ikke bare starte med at lave flødeskummen? Nej. Jeg har ingen grund til at pakke rouladen ud nu, måske. Nå, det var det. Okay. Nu vil jeg lave, imens smøret derovre, det smelter, så vil jeg lave lidt flødeskum til vores roulade der. Og så vil jeg tage lidt fløde, og så vil jeg hælde det op i skålen. Du tag den i den anden side, ellers så får du den ikke op. Og så hælder jeg bare Ja, det hele i. simpelthen. Sådan. Og så er jeg nødt op på den her til der, så det står ud. Og så er det simpelthen bare med at piske. Ja. Så nu har vi så lavet flødeskummen. Og det er så færdigt. I mellemtiden skal vi slet ind i køleskabet. Så det lige... Så kan det stå hyggeligt lidt derinde, imens vi laver de andre ting. Så. Nu er smøret smeltet. Imens kan vi lige tage en god klump fars her. Og så putte det ned på panden. Ja. Det er godt. Og så tager du resten også, så vi får nogle frikadeller ud af det. Du skal tage den der over, så det er lidt tættere på, ja. Godt lad den være det er godt nok, Marius. Det kan ikke være så flad. Lidt mere fars på. Sådan her. Ja. Ja, jo, det er fint. Sådan. Super. Det er også svært, det er ikke så nemt. Og så kan man prøv at se her, skal vi lige lave tricks her, lige vise alle man kan. Så kan man lige gøre sådan her med lidt fedtstof på skeen, fordi så slipper fiskefrikadellen, når man har, så gør man lige sådan her, så kommer man lige lidt smør op på, der er smeltet, og så når man putter den over på i farsen, så ryger farsen meget nemmere af, når man skal have det over på panden, ikke? Sådan, kan du se? Og så trykker du lige, så den lige får noget højde der, så den ikke er så voldsomt. Sådan, super. Husk lidt fedtstof. Nå jo. Nej. Sådan, det er fint. Jeg skal have kraften noget, som jeg har fået. Perfekt. Den sidste ind i midten der. Lidt. Det kan godt være det. Jeg skal lige skubbe noget til siden, når det er til. Det er fint. Så står de der og hygger sig. Hvor mange blev der, Majs? Der blev 1, 2, 3, 4, 5. Ja, Frikadeller, det er så meget godt med vi er. vi er 2, ikke? Så det er 5 frikadeller, og så har vi lavet lidt gode kartofler. Så skal vi prøve den her mere. Nå. Så lægger vi den her herover. Og for at det ikke skal blive sådan noget der smørsovs, så har jeg puttet lidt ned i den her. Og så lader jeg alt det her varme fra kartoflerne stå, og lige så fint varme den der smør op. Ja. Så bliver det sådan noget smeltet smør, ikke? Ja. Ja, okay. Og det kan man godt spise til de der Ja, ja. fiskefrikadeller. Mm-hmm.